Achieved with CryEngine. Hey. Hi. I didn't want to say the name. Somehow by Johnny. Da har vi ham. Goddag, goddag. Hvad så der? Hej, Johnny. Hej. Så er jeg også i gang, tror jeg. Hvad? Jeg er så også i gang. Jeg går ind i spillet nu. Så kan okay, jeg nu. Ja, jeg er allerede inde, så bare følge mig. Ja. Jamen, jeg kan stadigvæk ikke join dig. Det er kun dig og Chris, I kan join hinanden endnu. Og jamen, jeg er i en bane, så jeg kan bare join. Chris, jeg kan bare join, hvis det er. Jeg tror. Anders, jeg har købt en nyt våben i dag, jeg spillede sådan en pistolrevolver-agtig. Okay. En anden hedder noget med Wino et eller andet. Så jeg har købt sådan en skin til den, hvor det er sådan forskellige farver på. Ja, men man skal også passe på, hvad man køber. Ja. Det koster hele lortet. Det gør jeg også, jeg har været efter ham meget. Nu kommer jeg ind til dig, Johnny. Hvad spiller du så i Warface, Anders? Team Deathmatchen er lige på vej ind. Okay. Jeg kan heller ikke. Så fedt. Du fik mig en team dealer, eller? Det er så det må jeg lige spørge ham, der er en fremdere om. Mod en polakker, tror jeg. Nej, jeg er sammen med en polakker. Husk da, det er en mini. Jeg kan heller ikke finde ud af det, fordi det er ikke den måde, man gjorde det på, dengang jeg var. Så har jeg så engelsk det næste måde. Hvor er det henne beskudt henne? Ja, herovre. Nu skal jeg skyde af røven, skal jeg.
Eliminate the enemy team. Oh, det er oh shit, ja, det er inde, hvor atommissilet er. Hjælp. Det er din dillerdaller. Snipe lige en idiot. Høj for fanden, sgu da. Hed bunderøv. Ingen bunderøv. Der var lige et headshot med for mig der. Åh, oh, for helvede. Åh, oh, pick on me. Kom fra, din nar. Ah, for helvede da. Ah, fuck ham, mand. Åh, så skal du komme ind i det. Hvad er du kommet ud? Hvad? Ah, fuck. Hjælp! Åh, oh, så driver jeg mig selv. Prøv lige monkey boy. For mig er sådan, jeg hørte den runde der i tidligere dag. Og jeg havde 23 headshot. En runde. Mm. Jeg skyder ind i en kvinde. Jeg tror ikke, jeg har set en kvinde, men det er nok en ny, der kommer. Det tror jeg. Gaaa! Det. Så kommer du igen og gør det igen. Nu snakker lige for mig til at tage dig. Fuck. Der er også lige der, hvor der er. Årh, der rammer dig, mand. Din fede pik. Årh, din knolde sparker. Jeg ved, at der er sparker, mand. Det er sådan en fucking 14 klasse. Jeg tager den igen. Ja, hvad skal jeg så sige? Jeg ligger på en sjæl plads. Ram 3 ud af 3, mand. Gennemsnit 1,6 per runde. Jeg fik det lige kristne på gangen. Eller to. Det er lidt for mange gange. Det var så også heldigt, at vi startede lige, hvor jeg var på vej hen. Lige da jeg dropte først, og så startede vi lige, da jeg var på vej hen. Mm, det kan jeg ikke, der kommer, hvor jeg er på vej hen. Svin! Det er så, det er også heldigt for dig. Ligesom motherfucker, mand. Mm, ja. 23% af det. Kom så frem, din fede pik. Jeg tager et flat. Battlepass. Jeg synes ikke, sidste kigge, tror jeg var lidt pæn. Hva? Okay. Jeg kan næsten ikke rigtig høre dig, Johnny. Hvad? Ja. Det er meget, det er meget lavt. Det ved jeg ikke. Jeg har så vidt stået helt skruet op. Hva? Jeg har stået helt skruet op. Mm. Det er ikke lækkert.
Nå, fordi vi hørte rockmusik. Det er bare været... Au. Det var lige signalen. Hva? Det var det godt, at støje det. Ja. Jeg tænkte, vi tog hotel igen, fordi at... de andre lå det der bok, og det ikke... Selv ikke. Nej, det er jeg godt, for det ved jeg under heller ikke. Ja. Nej, Sheila. Nej. Det må også. Åh, jeg skyder på dig, mand. Din fede pik. Kræfterne belastende, mand. Fuck dig nu. Åh, for pulet af lort. Hader man ikke, at jeg ikke gider bukser ned. Bukser ned. Nede med en tur. Hvordan kan han gå med? Åh, det er fucking utroligt, mand. Jeg er snart træt af. Det første skridt, det er bare blevet meget fuldstændigt. Hvem er det lige i jorden? Hvordan kan han gøre det der? Han skyder på ham 10 gange, før han nogensinde når hen til mig. Hvor skyld først. Hvad er det? Så jeg skyld først. Ja, ja. Jeg tror, jeg er for helvede. Kunne du ikke? Det er for langt ned over der. Åh... Det er faktisk en bøsse skridt. Det er krimer. Det er nemlig. Det er en god ting. Og jeg skyder på dig, din fede pik, mand. Altså, jeg er helt ærlig. Kraftedeme belastende, det her, mand. Og så er nummer chok lort, mand. Hvorfor? Hvad hælder der? En knavpot. Åh, kom. Fuck. For helvede! Åh, oh, fuck dig, din homorøv, mand. Åh, oh, synes du går i helvede. Åh, oh, klog! Døren er en håndgård. Jeg ved dog, dit svin, mand. Det kan godt være, at jeg er død, mand. Hvor skal du? Hvor er det så meget skud for? Der kommer Coco bagefter. Coco Pops? Knippe Pops, mand. Nævne. Kommer Coco, der er bag den anden. Det er fuldt, hvad der er bag, hvis der kommer nogen bagfra. Hver eneste fucking gang. Kom fra en din bunde røv. Hvad kæft, den klog, mand. Ja. Det var en, der ikke lige regnede med at komme. Så er det en anden. Han prøver at gå med hullet der. Nappe ham bare. Kaste en granat hen til hullet der. Fuck dig, din fede, mobile pik. Hvordan fanden? Ah, men det er da kraftigt, at jeg har kraftigt. Ja,
dø for helvede, din fede pik. Hvorfor tager de min kæmpe bag? Fucking svin. Det ikke finder sig, at Vil du rende og skige? Jesus Christ.